Nå, lad os gå i gang. Du skal lidt tættere på. Nej, jeg chiller. Nå. Okay. Man skal Go! Sådan, ja. Hej. Part 4. Og vi er i gang med en mission her. Nej, det var for sjovt. Are we just joking? Glitch. Det er gas i Qatar det. Men det kunne jeg ikke. Men der er desværre ikke nogen knap herinde, hvis nu. Jo, nej, det er der ikke. For nu vil alle flyene komme efter en og alt det der. Her har vi en tank. Den har sådan nogle fine små ting her. Det er både en dejlig tank. Og her er der en glitch over. Den er, hvis du vil have. Nemlig. Du skal gå bagom. Og så hvis du får nogen efter dig, så kan de ikke skyde dig derfra. Men du kan skyde den. Nemlig. Og så er der den her. Nemlig. Fuck dig. Nå, bare roligt, jeg fik kun en joystick. Og her, der kan du så kravle op. Og så kan du hoppe ind i den. Nej. I det hvide hus, der dør. Og her er Nikolajs Pablo. Og så er det totalt kæmpe og smadrer hele farveler. Gung, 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 gung. Og så prøver vi at hoppe op på. Nej, det kommer ikke. Nå, yeah. Og så går vi herover. Det er sådan en bil, normale soldater kører i. Og så kommer der en politibil. Politibil, dejligt. Og så kommer der den der tank der. Det er næsten det samme, næsten. Og så kommer der sådan en En normal B2. Dejlig bil. B0. Dejlig bil. Og her kommer sådan en, der skyder fly ned. En dejlig motor. Og her kommer en brandbil. Brandbil, jeg ved ikke hvorfor. Og her Og der kommer en ATV. Nej, hvad fanden hedder det? BTR. BTR, ja. Og her, Det er en F-16, eller lortet fly. det der, det er en F-16, tror jeg nok. Tror jeg ikke engang, det er. Nå. Og så er det her en AX6 Overwatch. Kaching! Det blænder! Og så ser vi på det her Og fine børn. billede, som du har skudt. Nemlig. Lad lige være. Det filmer kun på døren. Og her er noget. Og Så der er her, en det glitch. er soap. Han hedder Prøv bare at kigge på den her specielle våben, Mathias. Se om det er der. Ja, prøv at kigge her. Ham der, prøv at zoome ud, Mathias. Gå ud. Prøv at lægge ud fra dem. Ham der, så er det ham der står lige bag Ghost. Dræb ham. Ham der? Ja. Og det skal I også gøre derhjemme. Så går jeg hen. Så er der en speciel shotgun, der kun er med i Modern Warfare. Call of Duty Modern Warfare 4. Call of Duty 4 Modern Warfare. Det er den eneste shotgun, der overhovedet er med i den. Og den er kun med i den. Og der er en glitch her. I skal skynde jer og dræbe alle, inden den der tid løber ud. Du skal længere tilbage, Mathias. Inden tid løber ud, hvor han er færdig med tilbage. Og hvis I er færdig med det, se hvad jeg gør. Vent. Hvad? Så går han ud af billedet. Og simpelthen udenfor. Og det er pisfedt. For yes. Det var sjovt. Og så Er der ikke våben? Er der ikke våben? Prøv at tage våben. Prøv at kigge på våben. LOL. Der. Dræb alle undtaget politimanden. Se. Og her, der skal bare drikke ham der. Han er bare den ondeste. Ja, det var sjovt at drikke. Eller, han går rundt med de kig. Okay, det er vi. Kan kigge på ham hele tiden. Kom og kigge. Ja. Men her er noget fail på det her. Sådan der, det er så, eller Captain McTavish. Som hvad nu hedder her. I starten. Og her er han så længere hen i kampagnen. Han er blødt. Og i Morph 3, der ser hans handkamp slet ikke sådan ud. Og ham der, han dør. Han dør, han er lige. Hey, prøv at skyde den der. Ja, skyde den der. Hvis du lægger mig, den kan springe faktisk. Skyd den, bliv ved med at skyde. Nej, den springer nu. Boom! That's a headshot, Og det er så Roach, som man er. Ja. Det er Roach. Vi ses. Hej hej.